Der har i alt for mange år været fokus på det, der er blevet kaldt værdibaseret ledelse. Det lyder så smukt, men værdibaseret ledelse er noget, det er svært at gå imod, for skal vi ikke tale om vores værdier? Jeg vil sige nej, det skal vi ikke. Vi skal tale om vores opgaver. Vi skal tale om de problemer, som står hindrende i vejen, for at vi kan udføre vores opgaver. Er det ikke en værdi, vil nogen spørge? Nej, det er et princip. Man skal ikke skilte med sine værdier, man skal praktisere dem. Man går heller ikke og skilter med sin pengepung, hvor meget der er i. Nej, værdier er noget, som faktisk skal ligge som en undertone i den musik, man udøver, når man taler. Selvfølgelig er der noget, der er vigtigt, men vi skal ikke skilte med det. Værdier bliver hule, når man skilter med dem. Aarhus Kommune er jo berømt for at have tre værdier. Tillid, respekt og engagement. Men hvorfor skulle det være nødvendigt? Skulle det ikke være en selvfølge? Hvis man skilter med sine værdier, så bliver det som en form for indre missionske påbud, man forsøger at trække ned over hovedet på medarbejderne. Man skal praktisere det, der er vigtigt for de andre. Ellers begynder vi at gå og holde øje med, om viser du nu tillid? Altså hvis man introducerer tillid som en værdi, så er det jo baseret på mistillid. Hvis man introducerer respekt som en værdi, så er det jo fordi, der ikke er respekt. Hvis man introducerer engagement, så er det fordi, der ikke er engagement. Så de arbejdspladser, der skilter med deres værdier, er hule arbejdspladser. Det er jo en forkert måde at gå til medarbejderne på, at gå til organisationsudvikling på. Når vi taler om værdibaseret ledelse, så skal vi tale om en ledelse, der betragter medarbejderne som værdifulde personer, som vigtige personer i de opgaver, der skal udføres. Vi skal have fokus på opgaverne, og vi skal være fælles om det. Så den eneste værdi, der faktisk går, det er fællesskab. Fællesskabet er allervigtigste, der kan finde sted på en arbejdsplads. Fordi fællesskabet er det bedste middel mod stress og ensomhed og i værste fald depression. Der er alt for meget stress. Der er alt for meget, man skal leve op til. Og værdibaseret ledelse er med til at skabe en form for understrøm, der trækker medarbejdernes fokus væk fra deres opgaver. Drop alt det der pjat med værdibaseret ledelse. Og sørg for at have fokus på fagligheden.